Når man falder, så skal man altid have skien på tværs af bakken. Hvis man rejser sig op, og skien kører ned eller peger nedad, ja, så kører man jo nedad. Så holder det ikke. Kom her. No. Kom så. Så. Like this. Jeg vil lige sige, at alle kan lære det. Også Luc, selvom han kommer fra Belgien. Come on, Luc. Wait on your front leg. Gør det aldrig. Bella donna. I need the money. Jeg ved godt, jeg har sagt det før. Super! Forza Italia! Tag det, børn. Ski.